Er I klar? Godt. Dæktalerken. Der tager vi den her. Vi plejer nogle gange at have nogen i sølv eller nogen i metal, men her der er det altså en i det samme stel, som vi har her. Den skal ligge en centimeter. Jeg har jo altid sagt til jer, find nu et eller andet på kroppen, der er en centimeter langt. Ikke? Og her er det altså min fingernegl. Min fingernegl her, den er en centimeter, så der går jeg ind og lægger den der. Så ved jeg, at jeg har lige nøjagtigt en centimeter. Så lægger man en flokon på, og det har jeg glemt at bestille. Det ved I godt, det er de der små, runde nogen med en hel masse huller i. Så vi tager altså en serviet i dag. Dæktallerkenen, oven på dæktallerkenen, der kommer hovedretstallerkenen. Og der er mønstre i de her tallerkener, de går den vej her. Så der lægger vi dem ned, så alle mønstre de passer sammen, altså vender den samme vej ud. Det her det er vores hoved, dæktallerken, hovedretstallerken. Det her det er kompottallerkenen. Kompottallerkenen der, den har nøjagtigt det samme mønster. Den skal ligge i venstre side 5 cm fra bordkanten af. Og der tager I simpelthen en lineal. Eller også gør I sådan 5 gange. 5 cm her. Og så lægger I den ned på 5 cm. Og så sørger I for, at der er plads til bestikket. Og så sørger I for, at de her mønstre de vender samme vej. Okay? Hvis vi så siger for sjov skyld i dag, at de måske også skal have suppe, så placerer jeg lige, og det vil jeg jo aldrig gøre i virkeligheden. I virkeligheden, der vil jeg få en suppe ind i tallerkenen og sat på bordet. Men bare for tyns skyld, sætter jeg lige suppetallerkenen på. Fordi når jeg ved, at jeg skal have suppe, så skal jeg jo nemlig også have en suppeske. Nu placerer vi lige bestikket. Man placerer bestikket på den måde, at man starter jo selvfølgelig inderst med sin hovedretskniv. Man starter inderst med sin hovedretskniv. Den skal ligge sådan, at den ikke ligger ind under tallerkenen, og så skal den ligge 1 cm fra bordkanten. Den skal ligge der. Det er hovedretskniven. Så har vi en forretskniv. Forretskniven skal ligge nøjagtigt det samme. Skal ligge der. Ved siden af, så det ikke går ind over. Skæret skal altid ind imod gæsten, altså ind imod tallerkenen, og også 1 cm. Og så har vi valgt, at vi skal have suppe til forret. Så den skal ligge her. Der skal suppeskeen ligge. Godt. Så skal vi have bestikket på til vores forret først. Det lægger vi der yderst, så lægger vi hovedretten. Og de her, de må gerne lave, de her gafler her, de må gerne ligge i ske, som man siger. Og det betyder, at de må gerne ligge forskudt. Men den her nede, den skal starte ved 1 cm, og den her, den skal trækkes ned, sådan at de ligger lidt forskudt. Sådan står det i lærebøgerne, og sådan skal I gøre det. Så skal vi have dessert også. Der skal gaflen ligge sådan, at gaflerne følges ad. Så den ligger der, og skeen, den følges ad, så den ligger her. Og det må også gerne ligge sådan lidt forskudt. Sådan. Sådan skal bestikket ligge. Ikke også? Når vi sætter glasene på, så starter I altid med rødvinsglasset. Og det er det største. Rødvinsglasset skal være fuldstændig centreret ud fra opdækningen. Det vil sige, at der skal gå en lige linje igennem her. Fuldstændig centreret. Hvad drikker vi, før vi drikker rødvin? Hvidvin. Ja, yes, så skal vi have hvidvinsglasset. Det skal stå på nøjagtig en lige linje. Med rødvinsglasset den her vej her. Der står hvidvinsglasset. Hvad har vi efter rødvinen? Dessertvinen. Dessertvinen, lige nøjagtigt. Og den skal stå der. Der skal være lige meget mellemrum mellem det. Og det skal være sådan, at I kan køre en finger ned. Sådan. Og så skal det være snorlige. Godt. Så har vi vores drikkevand. Vores vandglas. Det stiller vi her. Og det kunne også være et ølglas, der bliver stillet der. Sådan her er en à la carte opdækning, sådan er vores grundopdækning, og det er den opdækning, I alle sammen skal lave i den her øvelse her. Okay? Yes. Tak. Fjerde øvelse her, når I kommer hertil, så er det selvfølgelig servietfoldning. I går ind på den her 3xduni.dk. Der kommer ind på deres hjemmeside, og så ser I under servietfoldning, der ligger 34 eller måske flere måder, hvorpå I skal folde, eller hvordan I kan folde de her servietter her. På hvert bord skal der stå 12 forskellige servietter, før den her opgave den er løst. 12 forskellige servietter. I er fire om det, så kan man godt regne ud, hvor mange man så skal lave hver. Nu laver jeg lige en hurtig. Jeg laver den, jeg kan. Den jeg kan, og den hurtigste, den må jeg også gerne lave. Det er sejlet, der ligger man den bare ikke sådan her. Det er mega pænt, og det er mega nemt. Du, ikke godt? Færdig!